Nu skal jeg prøve at vise, hvordan man kan gøre et badeværelse smart. Når vi går herud, så tænder lyset automatisk, og det gør stearinlysene også. Se, nu tænder det hele. Stearinlysene tænder her, og en Sonos-højttaler starter med at spille. Der er sat en playliste på, så den spiller et random nummer hver gang, at man går herud. Og hvis man så vil styre lyden, så kan man herover på panelet her, for eksempel trykke her. Se, så slukker man musikken, og man kan også sætte den over på radio, eller skrue op og ned for lyden og sådan nogle ting. Så et eksempel på, hvordan man kan gøre det lidt mere hyggeligt på sit badeværelse med stearinlys, musik og automatisk tænd og slukker lys. Når jeg forlader badeværelset, så slukker det hele igen.